Velkommen til Steal the High Score Series, hvor vi skal teste nogle af de mest kendte ansigter på e-sportscenen i forhold til, hvor hurtigt de i virkeligheden er, når det rigtigt gælder. I dag der har vi altså en superstjerne. Vi har Valdemar Valde med, som har spillet i Heroic, han har spillet i North, og han har spillet i OG, eller spiller stadigvæk i OG. Og jeg forklarer, når det ikke er nogen, der siger, at du har vel været en af de helt store stjerner på alle det hold der. Det vil nogen jo mene. Jeg synes altid, det er svært at vurdere sig selv, men altså, jeg er stadig vildt glad for at spille, og har spillet i snart 6 år, tror jeg, professionelt. Så jeg elsker stadig spillet og spille pro, og også rigtig sjovt at være her i dag. Nu, du er ikke så meget for lige at tage det i munden selv, det ord der, men nu gør jeg det. Jeg synes, du er en af verdens bedste aimer, og det er jo lidt det handler om i dag, når vi skal prøve at teste os selv på den her aimbane. Hvor kompetitiv er du, når du kigger på topscore-listen her? Hvor vigtigt er det at ligge øverst? Meget vigtigt. Jeg tror også, hvis du spørger min kæreste og sådan noget, så vil hun sige, at jeg er alt for meget konkurrencemenneske. Så uanset hvem det er imod, eller i hvilket regi, så vil jeg altid gerne være den bedste. Og du har jo allerede været i ilden. Sådan lige din egen fornemmelse af, hvordan det gik? Jamen, jeg synes, det gik okay, taget i betragtning af, at man kommer ind i et nyt setup, og at det ikke er ligesom derhjemme, så synes jeg faktisk, det gik ganske udmærket. Det kan vi jo selv prøve at kigge på, fordi Valde har jo som sagt allerede været inde og sætte en high score, så prøv at se med her, hvordan det gik. Inden vi går i gang, så lad os lige fortælle, hvad A-Masters er, og hvordan du kan deltage. Først skal du klikke på linket i bioen, der sender dig ind på A-Masters. Herinde skal du oprette en bruger, indtaste din e-mail, og det gør, at vi kan få fat på dig, når du forhåbentlig har vundet over en af vores e-sportsgæster. Nu er du klar til at spille A-Masters, og for at deltage, så skal du vælge Assault Rifle, og herinde får du så også muligheden for at indstille den helt rigtige sensitivity og de crosshair. Når du har gjort det, så er du klar til at spille. Når spillet starter, har du 60 sekunder til at ramme så mange skiver som muligt. Og her er det vigtigt med præcision og hurtighed for at få den bedst mulige score. Ready, set, go! Det gik ikke helt dårligt, det gik i hvert fald langt bedre, end hvad jeg selv kan præstere. Det tror jeg godt, vi kan understrege, Valde. Så må vi jo se, om det er godt nok i forhold til de andre, der kommer hen. Jeg vil gerne sådan lidt tættere på din Counter-Strike-karriere, også lidt på dig som person. Og der synes jeg egentlig, vi skal prøve at starte helt i den spæde begynding. Det her med, hvordan du egentlig kom ind i e-sporten, altså kom ind i Counter-Strike. Hvornår blev det en ting i dit liv? Jamen, jeg har altid været utrolig glad for at spille computer. Det kom egentlig helt tilbage fra dengang jeg var helt lille, og min far havde en computer. Der fik jeg altid lov til at låne hans PC hver lørdag, mener jeg det var. Så tog jeg altid min dyne ud i køkkenet om morgenen, og så lå jeg bare og kiggede på uret, fordi jeg havde 2 timer fra klokken 8 til klokken 10, hvor jeg måtte spille. Og så efterhånden, da jeg blev ældre, så fik jeg min egen computer, og så tror jeg egentlig, det begyndte omkring fritidshjemmet, klubben-agtigt, hvor at nogle af ens venner begyndte at spille Counter-Strike, og så bliver jeg egentlig bare hooked derfra. Du nævner selv det her med, at du er meget kompetitiv, og det tænker jeg har været en drivkraft i alt det her. Men hvornår går det op for dig, at der er mere end bare talentet til at bare blive en ordinær Counter-Strike-spiller? Hvornår forstår du egentlig, at du måske kan blive en af de verdens bedste? Jamen, det var jo egentlig sådan, at det var faktisk en gymnasiekammerat, der introducerede mig til CSGO. Jeg var faktisk oprindeligt stoppet med at spille Counter-Strike, fordi jeg gik på gymnasiet, og man var blevet lidt mere voksen, og der var andre ting i livet, der var begyndt at tælle. Men starter så på det igen, da CSGO kom ud, og jeg havde spillet en del Faceit og matchmaking og så videre med sådan nogle som Config og Magisk og sådan nogle, og da jeg så er inde i forsvaret på et tidspunkt, der kan jeg jo godt se, fordi jeg følger lidt med sideløbende, at de ligesom begynder at få deres første kontrakter og begynder at spille på nogle af topholdene i Danmark, og der kan jeg bare huske, at jeg får sådan nærmest en åbenbaring, hvor jeg tænker, jamen hvis de er gode nok til det, hvorfor skulle jeg så ikke også være det? Og så siger jeg faktisk op ind i forsvaret, og får ligesom lov af mine forældre til at bo derhjemme et halvt års tid og bare spille så meget jeg kan, og se hvad det kan blive til. Og heldigvis så timingen ville, at der var nogle udskiftninger på den danske scene dengang, og det gjorde så, at der var en plads til mig. Og så gik det egentlig lynhurtigt derfra, og nu sidder jeg her i dag.
I forhold til store oplevelser, som tænker der efterhånden alligevel har været en del af. Vi snakkede lidt om powerlane. Jeg tænker ikke, det er den allerstørste. Men hvad er så den største oplevelse, du indtil videre har haft i karrieren på grund af e-sporten? Den største personlige oplevelse for mig har helt sikkert været, da vi vandt DreamHack Stockholm tilbage i 2018 med det gamle North-hold. Ja, det er ligesom den største turnering, jeg har været med til at vinde, og hele den rejse op til, og selve øjeblikket, da vi vinder, det står nok som det største for mig. Den modsatte boldgade, om man vil, hvad er den, jeg ved ikke om den sløjeste, men den skøreste oplevelse, du har haft igennem e-sport, eller en af dem? Har du en sjov historie, du vil dele med os? Der er mange sjove historier, når man har spillet pro i så mange år. Jeg kan faktisk huske en anden en, da vi spillede E-League en gang, der de her noise cancellation headsets, vi har på, pressede simpelthen så meget på øret, så at min ene øreprop sad fast ind i øret, da jeg ligesom tager headset af over tid. Og det havde været en utrolig lang kamp med mange tekniske problemer osv. Men heldigvis så holdt jeg B-plat på Cobblestone, så jeg skulle faktisk kun bruge lyd i venstre øre. Så jeg endte faktisk med bare at hænge den der inde i over mit ene øre og spille resten af kampen med lyd i det ene øre. Og heldigvis så vandt vi, og det gik fint, men de andre de kiggede godt nok lidt efter kampen, da jeg sådan prøvede at stå og fiske den ud med en kniv. Så det er nok en af de sådan skøreste øjeblikke, jeg tror, jeg har haft. Ja, nu siger du selv anden, fordi vi snakker også om en anden episode inden det her med Modi. Kan du ikke prøve at fortælle den historie, fordi den kan altså også noget? Jo, men det var en gang i Lufthavn, da vi skulle til en turnering, der fik Modi konfiskeret sin mousebungee, fordi de troede, at det var et slagvåben. Så ja, det var også en utrolig sjov historie, og ja, det er sådan nogle skøre ting, man oplever, når man rejser meget rundt. En ting, hvor man ikke skal have brug for en mousebungee, det er en trådløs mus. Og jeg ved, at der er del af vandet på Counter-Strike-scenen i forhold til trådløs eller ikke trådløs. Ja. Jeg tror egentlig, at de fleste er efterhånden der, hvor de siger, at tastaturet kan godt være trådløst. Ja. Og så er der lidt del af vandet omkring musen, men hvor står du hen, vel? Kan man godt være pro-spiller og så spille med en trådløs? Det kan man sagtens. Der er masser af pros nu til dags, mig bekendt, der spiller med trådløs mus. Og ja, hele det her med, at du ikke har nogen ledning, og at du ligesom slipper for alt det bøvl med at have ekstra gear med dig, det synes jeg giver super god mening. Og ja, nu er vi jo bare der, hvor teknologien er så god, så at batterilevetiden og så videre er bare høj nok til, at det sagtens kan lade sig gøre. Når nu du skal vælge en ny mus, fordi jeg tænker, at når lille Claus på 13 år står nede i Elgiganten, så har han måske nogle andre præferencer, lys og alt muligt andet lækkert. Ja. Men når du skal vælge en ny mus som professionel spiller, hvad er det så for nogle ting, du sådan lige hurtigt kigger efter eller mærker efter på? Ja, primært så er det jo helt sikkert form og vægt og den her feeling, når du ligesom spiller med den. Og så er det klart, at sensoren skal selvfølgelig også være god nok til at kunne konkurrere med musen med tråd, ikke? Så der er nok primært sådan form og vægt og sådan feeling, når man spiller med den. Og det er jo altid lidt individuelt, men ja, der synes jeg, at de trådløse mus har fulgt rigtig godt med. Og SteelSeries Rival 3 Wireless, som var den, du også satte din rekord med, den ligger okay i hånden, tænker du overgik i hvert fald mig derinde. Jeg synes, det er en rigtig god mus, og jeg synes også, jeg tænker også, at det helt sikkert er fremtiden. Altså trådløs mus, det er jeg overbevist om. Inden du får lov til at slippe, så har jeg et lille spørgsmål, for jeg er så nysgerrig. Du har spillet i Rogue, du har spillet i North, det har været danske lineups. Ja. Nu er du kommet til OG og spiller international hedder det på dansk. Hvad for nogle ting fører det med sig? For jeg tænker, der er en masse udfordringer i det. Det er der helt sikkert. Jeg vil helt sikkert sige, at den primære forskel er faktisk ikke sproget, fordi at når vi kommunikerer in-game, så er det er jo lidt ligesom sådan en slags kodesprog med call-outs og så videre. Og dem kan alle, uanset om det er dansk eller engelsk. Så for mig der er den primære forskel nok egentlig sådan holdkulturen. Altså det her med sådan at have samme mindset og humor, og sådan bare når man snakker med hinanden i hverdagen. Der skal man helt sikkert måske lige tænke en ekstra gang over, hvad man siger, når man spiller på et internationalt hold, fordi at folk netop er forskellige og kommer fra forskellige lande. Og så det her med, at vi ikke ser hinanden i hverdagen. Da jeg spillede i North, der havde vi jo et kontor, hvor vi mødte ind adskillige gange om ugen, og vi var ude at spise sammen, og lavede generelt bare mange ting sammen. Og det siger jo sig selv, at det har jeg ikke rigtig mulighed for, når jeg har en, der bor i Finland og England og Jordan og Frankrig og så videre. Så det er egentlig nok den primære forskel for mig, det her med sådan det sociale. Men så har vi så nogle bootcamps, hvor vi kan catche lidt op og lære hinanden at kende, og det har egentlig fungeret rigtig fint. Hvis der er en person, som du ligesom skal pege på, det behøver ikke være en OG-spiller, det behøver heller ikke være Kærby, som du ikke vil tabe til den her challenge, hvem skulle det så være? Det må helt sikkert være Marco Snabi. Han er en af mine gode kammerater, og Marco han er en rigtig dårlig taber, men han er en endnu værre vinder.
Så det må blive et shout-out til Marco, ham gider jeg fandme ikke at tabe til. Et shout-out til Marco, og så kan du jo også prøve at hoppe ind og se, om ikke du kan slå Valde på vores aim challenge derinde. Så ind og tester af, og se om ikke du gør med nogle af de allerbedste aimers i verden.